betunget forbindelse. Jeg tror, jeg vil være klar til at fyre aften. Vi får altså stadig en hel del klager over de der plakater. Får du styr på det, Christian? Hvad du skal? Jeg skal bare mødes med en. Jamen, hvem er du skal mødes med? Hey, det er Alex. Ingen besked. Kan du ikke prøve at ringe til ham? Han tager den ikke. Lukas! Det er aftensmad. Nej, tak. Det er toast. I kan jo starte med at fortælle, hvorfor I overhovedet render rundt i vores baghave. Vi prøver at finde ud af, hvor Alex er. Hvad fanden har han lavet herinde? Hvad er det egentlig, du tror, at jeg har gjort? Min onkel har et sted, jeg synes, vi skal til. Det må fandme være nogle fede familiefester, jeg har derhjemme hos jer. Du er virkelig grineren, ved du godt det? Tager du pis for mig? Sæt dig ind. Kan du huske, hvordan han så ud? Ja, han havde nærmest ikke noget ansigt. I render rundt og leder efter noget, der er pissefarligt. Det er leder efter Alex, fordi det ikke er nogen andre, der gør det. Sæt dig ned i min bil, Chris. Ja, så sidder vi her i en fucking psykopatisk bil og venter på, at han kommer hen. Det er fandme en fed idé. Det må jeg give.